Altså, velkommen tilbage til Ludi Dovo. I dag skal vi, eller i den her in-game dag, har vi lige to små opgaver. Og den ene lille opgave, den står faktisk her. Vi har noget mælk. Og der er jo faktisk heldigvis noget i tanken, fordi vi har ikke så frygtelig mange liter over i stallen. Vi skal ned til vores brødfabrik, der er fyldt omkring 1000 liter mælk i, eller noget i den stil. Den på, når jeg lige kan nå at få den stoppet. Ikke sikkert, at jeg lige er frygtelig god til det, men minimum 1000 liter skal der i, og så skal vi have en palle smør over. Hvis der er 1000 liter i en palle, det kan jeg ikke huske, så har vi to paller stående lige deromme bag ved, den her produktion, som vi lige kan køre over i fabrikken over også, fordi så prøver vi lige at tjekke, om vi har alle ingredienser klar til at kan lave kage, fordi det kan vi tjene ret godt på. Så nu skal vi se, hvad er der, 6.900. Jeg kan komme et i frem, den kom der. Vi er ned på det der. Det var i hvert fald en lille smule mere, end det jeg lige havde planlagt. Så har vi så mælk. 1200, det er faktisk rigtigt. Kan vi egentlig godt køre den her lidt væk. Lad den stå med mælk i. Så skal vi have fat i en truk. Ej, der står ingen truk herhenne. Nej, det gør der ikke. Nå, vi er nødt til at skænde have fat i en truk. Jeg håber, den står herhenne lidt. Burde den egentlig gøre? Lige hvor den står der. Vi har startet op, så skal vi hen med den. Skal vi have smidt en enkelt palle smør over i os. Kan du sætte den i gang med at lave lavkager? Eller hvad vi nu skal kalde dem. Det er lidt spændt på, hvad det egentlig bliver til. Så vi kan få frygtelig meget for den. Og skal lige ind og tjekke om fabrikken bag ved mig, om jeg har sat den til at lave det rigtige. Om også kommer til at give rigtig mange penge. Og så håber jeg, at når jeg spoler en dag, at vi så lige ryger en måned frem. Det kan der bare komme en palle eller to af hver, så vil det være rigtig, rigtig fint. Det giver altså lynhurtigt nogle penge i kasse. Rød har vi umiddelbart nok af. Vi kan egentlig bare lade den stå og lave kage og kage og kage. Håbe på, at det hele ikke går i kage for mig. Det kunne ikke undre mig, om det gør det. Vi har ikke så frygtelig mange episoder tilbage. Den 12. kommer FS25. Jeg ved, de fleste fra 12. november. Og der skulle vi helst gerne være færdige med den her serie. Jeg skal have lavet en af hver. Nu går vi i gang med at lave en kage. Og i en anden fabrik, der har vi lavet smør og ost og chokolade. Så det er også. Så det er egentlig kun fabrikken, det vi har kørt ned fra. Vi skal have en palle af hver ud af, og vi er faktisk rigtig godt om. Jeg tror kun, vi mangler fire forskellige slags, og nu laver vi nogle, hvor det er kroketter, vi laver. Og så mangler vi kun tre. Så vi er egentlig lidt i gang med at se, om vi kan få afsluttet den her sag her på en god måde. Okay, det her, det er i hvert fald smør. Det skal vi have. Og lige snart jeg øjner chancen for, at vi ikke skal bruge køerne til mere, skal have mere mælk, så kan jeg også have dem solgt. Nå, der. Lidt af dem blev tømt. Så jeg ikke om. Der var nok 1000 liter på. Cirka. Så sluk den. Kage. Her skal vi bruge mel. Vi skal bruge sukker. Mælk. Æg. Smør. Og jordbær. Så kagen være aktiveret der også. Lige op i den store fabrik heroppe. Kroketter, skal bruge kartofler, vand, og så skal vi have noget fedt, have noget starch, har vi også, så skal vi bruge mælk, masser af, æg, der, skal vi have noget smør og brød, og den er aktiveret. Så skulle det sådan set egentlig gerne være i orden. Så skal vi lige have spolet en dag frem. Når vi så har gjort det, så skal vi have lejet en rive og have det her revet sammen, og så skal vi have det presset. Skal vi tror jeg bare, vi læser det på vores vogn. Jeg ved ikke, hvor meget vi skal bruge op ved køerne endnu. Vi laver den bare lige til klokken 9. Det var klokken 9.
Og det kostede jo frygtelig, frygtelig meget at komme en dag frem. Men det gør ikke så meget. Vi skal lige op og se, hvordan majsen ser ud. Fordi for de mørkgrønne herude i kanten, herinde på midten, er de ikke så meget. De er gødet fuldt ud, vores to marker. Hvad har vi? To høballer. Hvad har køerne så med? De har brugt 4.000 på den her måned. Der er kommet 3.000 liter mælk. Ej, den 2. oktober. Skal jeg køre en dag længere frem. Vi skal have kørt en måned. Sådan. Og den måned, den fik vi der. Så har køerne ikke mere. Der er 4.700. Det var faktisk, vi er gået glip af meget mælk. Vi har sådan set rigeligt. Fårene, de mangler ikke rigtig noget. Hvad med hønsen? De mangler... Ja, de mangler lidt, men vi har jo sådan set en vogn stående ved. Det er egentlig lidt mere interesseret i. Det er... Majsen er ikke høj nok endnu, og det er ikke ind på midten af marken. Nu jeg ser, om der er kommet en palle hernede. Det er der. Ah, de er flotte. Så lige se nogle dejlige kager. Med jordbær på det hele. Dem skal vi lige hen og sælge en af. Ej, lige for at se, hvad vi kan få. Så skal vi jo også lige... gå ind og kigge, hvor meget vi egentlig fik brugt af de forskellige ting, vi har. Se, hvor vi kan få mest for det. Kager. Der. Af sukker og mælk skal vi sådan set, og smør. Faktisk egentlig brugt rigtig meget på at lave de her kager. Så var vi bare lige skulle se, om vi kunne få fyldt noget af alt det her op igen. I en pal mel og en pal sukker. 1000 liter mælk har vi stået lige ved siden af. Pal smør. Det skal nok komme til at gå. Vi drønner lige hen med den her. Men jeg tror, vi med tilbage igen på et tidspunkt. For lige at få smidt et par paller over. Der vil være rigtig mange paller, som vi skal have solgt. Der er kun 400 liter i sådan en palle. Der græder mig ind. Så kan vi lige se, om der er kommet en palle kroketter. Det kunne være super godt, hvis der var det. Vi kunne få mange penge for. Også. Men det her, det giver jo ikke andet end hvad, 5.000 måske. Var det ikke 10.000, vi kunne få sådan en kage? Så får vi under det halve, for der kun er 400 liter. De er flotte, det kan jeg lige skal sige. Jeg burde faktisk få lidt mere for dem. Vi får 5.000 for 6 kager. Er der ikke 6 kager på sådan en her? Jo. Ej, det er nogle dyre kager. Det er brødlupskager, det kan jeg lige skal sige. Det er jordbær på og flødeskum, jeg skal komme efter, at de er bare flotte. Nå. Hen med den, så skal vi have lejet en rive. Sådan set bruge alle de her penge til, som vi får tjent. Så skal vi have tjent nogle flere penge, fordi vi skal have den mark her ind høstet med sukker, rør og have dem kørt over i fabrikken. Og der er nok nødt til at sælge køerne på et tidspunkt. Ja, jeg gør det allerede i dag måske. Ja, så skal jeg jo til at fodre dem. Har vi den vogn med foder? Har lidt. Bare lige tage det med det samme. Og vi nu alligevel er her. Så er den tom. Åh, med den palle her, jeg er spændt. Ej, se engang. Skal vi overhovedet sælge kager her, eller skal vi bruge et andet sellpoint? $3.900, det tog godt nok godt lang tid at sælge. $3.900 for sådan en. Det er da sådan set rimelig godt, men alligevel er skuffende. Den her, den må bestemt give noget mere. Altså kun 700 liter. Og tænk mig, der var 1000 liter på det hele. Nu har vi da 5.000. Og det går stærkt, det der. 13.900. Det er bare dejligt. Nu har vi lige en frygtelig masse sukker stående der. Som vi lige skal have læsset op på den vogn her.
sætter vi egentlig bare lige her. Vi kunne egentlig have en palle sukker med. Vi gemmer lige en. Gaffel. Det gør vi ikke. Vi sætter den lige til side, fordi jeg har den på gaffelen, og så ved vi jo godt, hvad der sker. Ellers skal vi tage to. Var det ikke hen i kagefabrik? Hvor er det bare? Sukker. Jeg har to paller sukker med. Mælk og lidt smør og lidt pist og pist. Ja, vi skal have en palle med. Ikke fordi sukker, det løber vi sådan set egentlig virkelig tør for. Det tror jeg godt, jeg kan love, at vi ikke gør. Borgerne kan jo palle med det samme igen. Vi kan se, om det der det er sådan nogenlunde kan gå, det kan jeg. Jeg får den aldrig. Så, ret op. Tak. Det med den. Det gik. Så er lidt spændt på, hvor mange af de her... ...eller her vi kan få. Vi i virkeligheden skulle have haft en større vogn. Gå ved siden af hende. Hvor tager den og sætter den? Der er en for at ende af. Der er en her. Kan vi så ikke have endnu flere? Prøv at vi gør sådan. Den her. Spawner der nok ikke flere. Så er det måske lidt unødvendigt, at jeg staber dem sådan her. Ej, så er der bare fyldt igen. Og jeg tror lige, jeg vil mishandle den her lille vogn her ved at fylde alt for mange kilo sukker på. Og så må vi prøve at se, om jeg kan trække den over med truppen, eller vi skal have fat i en faktor i stedet. Jeg kunne vi lige så godt. Vi kan stå her hen bag. Der er sgu en belægning. Jeg er ned at stå, fordi ellers så har vi jo lige balladen. Med at den ikke vil sælge, hvis den står på skæv. Sådan. Få bånd på. Og så kører vi den rigtige vej. Her har vi 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10 paller. Ja, det må vi have. 10.000 liter. Det var flot, at jeg talte pallerne. Jeg kunne sådan set bare se, hvor mange liter jeg er på. Det valgte jeg så ikke at gøre. Altså nu. Penge i kasse. Ej. Sådan der. 13, 14, 15.000 sådan noget har det givet. Vi gør lige for den morgen her sat igen. Sætter vi der, og så nubber jeg lige tager to paller sukker, og så skal vi lige hen og have fyldt op. Ind i kagefabrikken. Vi gør lige tjek om anden fabrik den mangler. Hvor jeg nu ikke den gør. Hvor jeg nu egentlig heller ikke, at den fabrik herhen den. Nej, jeg tror, det er da i hvert fald fint til at lave et par paller mere med. Så! Lige sæt den der. Der var der lige en kage mere der.
Det er da nok fordi, at spawnpointet ikke er større. Det kan være, at jeg blev overrasket over, hvor meget kage der i virkeligheden er. Brød her, det kan vi lige så godt. Så er jeg spændt på, om der kommer. Hey. Der. Men vi skal have store halmvogn med herned. Over i... Og så kunne vi vist have noget mælk forbi også. Bare lige fylde et par tusind liter i af det. Der har vi 56. 46 og næsten 36. Luk. Jeg beklager, jeg skal have en hele tiden, men jeg kan jo ikke. Jeg kan have noget smør, jordbær, mel. Og hvis den palle herovre. Jeg skulle have taget æg. Det var da vist overhovedet ikke en del af min plan. Det er... Sukker. Nødt til at skal have lavet en pal... Vi kan få lidt mere kage. Og en smør. Her, den her. Og brug en palme mere. Skal vi have mel og jordbær? Mel, det er jo nemt. Det er jo nærmest bare lige her. Har vi der. Det er egentlig bare lige for at være sikker på at have nok. Så den kan blive ved med at køre. Boler jo en måned mere næsten. Og der nu er en mel mere derovre. Og jordbær, det må være nogle af dem. Det er ikke den her til at lave jordbær til os. Nej. Har vi så at lave jordbær? Nej. Ingen. Det skulle vi nok have haft. Det aktiverer, og jordbær aktiv. Sådan. Vand, det skal vi også have. Heller ikke rigtig mere af. Nå. Vi har egentlig lidt mange opgaver. Hvad skal vi nu gøre ved alt det mælk her? Liter. Åh. Forløbig. Hvad skal vi? Den her. Vi ikke bruge mælk. Hør over og smide det herovre. Læser bare lige det hele af her. Så skal jeg ind og se, hvor meget vand vi mangler. Den der. Ikke vand. Heller ikke vand. Et eller andet, ikke. Den der. Large greenhouse. Er det virkelig den eneste, der mangler vand? Åh, det er. Nå, det er jo nemt. Jeg drøner lige hen, og får fyldt noget vand i, og så kommer
dage, så må vi heller lige få fyldt det drug. Så vi kan få nogle dejlige jobber, vi kører i vores kage. Så må vi se, om jeg lige kan komme ind i triggeren her. Det kunne jeg godt. Og så er jeg spændt på, hvor meget vand den kan tage. Så den er. Og den kan vist nok tage alt det hele. Det kunne være rigtig fint. Den kunne. Det kan den sagt. Vil der bruge den til mælk bagefter? Så. Vi er slukket. Nej. Det kan ikke have slukket på, nej. Nok brug til at presse med. Nu vil vi i hvert fald lige køre herop, så må vi se, om vi skal bruge den. Lige at revne alt det der sammen. Det kan vi sådan set gøre med det. Ganske få øjeblikke. Wind Rovers, vi skal have en ordentlig. Tag den der. Viser vi. Ja, det var egentlig billigt. Vi gør egentlig ret hurtigt penge i kasse. Spændende, om den kan blive foldet ud her, uden jeg rammer imod. Nej. Kun så ikke. Vi håber, det går. Så. Så er lige tændt GPS. Og så kunne vi da måske lave noget, der er lidt lige. Vi er heldige. Hvordan? Og det her, det kan egentlig også være, at jeg bare skal bruge den her traktor til at presse med nu, når jeg har den hjemme på gården. I stedet for, at vi skal ned og hente den anden. Så er det jo fint. Jeg har jo klart den til noget. Ikke, det kommer til at gå sådan noget rimelig fint. Og det gør jeg. River lidt den her mark her, og så skal vi have den presset, så skal vi have alt højt fjernet, og det gør jeg egentlig bare med min autoloadervogn. Og jeg tror egentlig bare, at det står på vognen, fordi hvis vi ikke skal have hovedet før med mere end de to baller, der står alle dem, dem vi har, så er det dumt at begynde at læse dem af og køre dem ind, hvis vi alligevel bare skal have den læst på dem. Sådan. Opad her en enkelt gang, så er det et par gange. En runde mere, og så et par gange frem og tilbage. Og så presser ham på, og så har vi nogle dejlige høballer. We'll be right back.
kun de to sidste. 8 baller har det givet hernede af 8.000. 64.000 liter. Der var så også, nej, 9 faktisk. Der var så selvfølgelig noget i presserne. Halv balle cirka, som blev konverteret til høg, da den røg ind i høget om på marken. Og det kan vi lige lade stå der. For det var sådan set egentlig det, jeg havde planlagt, vi skulle nå. Jeg skal ud af køren. Det er vi nok nødt til. Vi er nødt til at tage en faktor, der er lidt større. Wow, det var hurtigt glemt, hvor den stod i handen. Og møg har vi også rigeligt af, det får vi slet ikke brugt. Vi når ikke få det solgt. Jeg tror lige, vi fodrer køren med en enkelt læske herinde. Vi skal have 12.000 liter ind til læske, så er der 10.000 liter tilbage, så det er faktisk lige før, at det går op i en højere enhed. Der. Over i gummigeden. Egentlig bare købt lidt for sjov. Sjov, det er så sjov, vi grinede, mens vi købte. Lidt for sjov lige. Og for at prøve at have en gummigede. Der er også en frygtelig masse patter ud, og derovre står mit teleskop, der sætter det dejligt. Den her lige over, hvor jeg er smidt henne. Husk 4, 8, 12, 3, skift, golf, skift. Og måske der kan være 4.000 liter i, det er flot. Det var mig, der sælge sidste episode. Men kan vi nu få alle pallerne smidt op på vognen på en gang, så det er jo egentlig også meget nemt at sælge det hele på en gang. Bare for at se, hvor meget det kan blive. Der var ikke 4.000 liter, det var der langt. Ja, nogle gange så er der 4.000 liter, nogle gange er 4.060 i hele tiden. Ind med den igen. Ja, så skal vi lige over og have fat i den her. Vi skal lige over og have fat i 6.000 liter høg. Og 6.000 liter halv. Nu må det være nok til en måde. I hvert fald en måde. Hvad har vi i den balle der? 1400 noget, det var ikke alverden. Vi kan bare lige sætte den der lige til at starte, så vi lige kan finde den helt. Det var der. Det kan jo så rundt regne være 6.000 liter tilbage. Færdig med den. Den er 3.000. Vi ser, hvor hurtigt jeg er. Åh! Det var lige før, det var så tæt, jeg er nødt til at gå ned og spille lotto, så heldigt. 28 liter. Var jeg skæv på den. Koncentrerer mig også, om vi kommer til at ramme plet. Har vi 8.000 liter, så skal der jo... Ja, i bund og grund burde vi jo bare fylde op med bund og grund. Så skulle der gerne være lige knap 2.000 liter tilbage. Det er nok 1972 liter, måske. Jeg kan lige prøve det.
Det er bare smidt hele ballen med. Så er der bare lidt mere næsten, vi skal lave noget. Jeg vil tjekke, om jeg nu også har det hele i fabrikken. Køre ud på klag. Ja, det er også smart at køre ind i rækværk. Det gør jeg. Smart synes jeg faktisk. Så det tror jeg ikke, vi behøver at bekymre os så synderligt meget om. Det laver jo bare en masse møg, som vi ikke kan bruge til noget som helst. Nu har de i hvert fald. Vi mangler jo æg. Det er æg nede i den ene her. Mange jordbær. Der er vi kommet med. Der er æg. På den her over. Har vi ikke rigeligt af de her peber herhenne i den her fabrik her? Her skal vi ikke bruge peber. Kartoffelsalat har vi lavet. Skal vi bruge peber? Godt sælge 2 paller peber. Så var der noget med, at jeg kørte hen med dem sidste gang. Så kørte det jo nærmest frem og tilbage i et væk, og så tabte det halve. Det var jo super flot kørt. Der er ikke noget mere, vi kan tage med, når vi alligevel er. Hvad har vi derovre? Der har vi ophæver. Og der er en masse af... Det var lige før, vi skal have fat i den hår. Det kunne være lidt sjovt at se, hvor mange paller, jeg kunne få pakket på den her truk her. Uden at vælte frygtelig mange gange. En palle står af hver. Bare som reserve. Jeg er ikke sikker på, at den kan løfte så meget, som jeg har tænkt mig at køre hen med. Og det må den kunne. Gurk mere. Høj. Bare lige en palle tomater. Vi håber, vi ikke vælter med. Det kan vi ikke løfte. Vi ikke have tomater med. Det tror jeg også. Prøve. Jeg tror ikke, vi kan. Jeg tror, det er for meget. Jeg vil også tro, at tomaterne de vil blive mast. Det kommer af jorden. Hvor fanden er jeg tror ikke lavet med en strop? Jeg vil da tage en strop med, hvis det var mig. Nå. Kan vi ikke... Prøv jeg vil fri alle fra det onde. Så vil jeg læse derhen selv. Men det kunne jo... Jeg kommer ikke ret langt, så vælter jeg det. Så kunne jeg jo spare at være komiker lige den tur her. Så må vi se,
hvor meget der er tilbage, når jeg kommer derhen, eller om det hele det ligger inde i haverne, inde i marken. Så kom vi faktisk, det er kun anden gang, jeg vælter. Faktisk imponerende. Første gang, jeg ved ikke lige, det gik rigtig, rigtig fint. Og det var helt jævnt, ligesom det var her. Så endte det jo så med at vælte. Der gjorde jeg det her en gang til. Nu er jeg faktisk blevet ret god til at stable paller. Det vil være lidt lige meget, hvad rækkefølgen de ligger i. Det er svært at skjule, at jeg har væltet. Jeg har heller ikke lige tændt min lommelygte. Eftersom der egentlig er ret fint vejr. Nå. Vil sælge det på samme tid, og se hvor meget det giver det her. Den der. Jeg tror måske, at når jeg skal til at sælge det hele, så kunne det jo være at foretrække at tage en vogn. Med stropper på. Hvis jeg vælter, det er godt nok ikke stabelt, det synder lige godt der. Hvis jeg vælter en gang til, så sælger jeg den mængde. For det der gik galt hen af markvejen, der handler af, det var lige pludselig, så gik den bare op på forhjulen. Det var simpelthen forår. Og så skvattede det hele. Vi har 33.500 liter. Det tæller videre. Fint nok, hvis vi lige kan sælge det hele på en gang. Ah, flot. 12.500. Så sælg dog den sidste. 13.000 fik vi for det. Imponerende. Der er mange penge, der ligger og venter. Nå, vi skal... Vi når ikke mere i den her episode, fordi tiden den er nemlig ved at være god. Og med det, lad os selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.